Ja, hej og velkommen til endnu en omgang BUM-undervisning. Her der vil jeg vise, hvordan man med fordel kan sortere og organisere sine forskellige projekter. Jeg er logget ind med mit eget bruger-ID, og nede til venstre der kan jeg se, at der står mine projekter, og så går jeg lige ind på det. Her der har jeg så listen med de projekter, som jeg nu er i gang med. Og de ligger alle sammen sådan lidt hulter til bulter i den her mappe, der hedder projekter uden mappe. For at få lidt mere styr på det, så man bedre kan have et overblik, fordi det her det er ikke mange sager at have liggende, hvis man er en entreprenør eller en kloakmester eller bygherre eller hvem som helst. Så vil jeg lige vise, hvordan man bedre kan sortere det her. Man går op i det, der hedder organisere projekter og mapper, som er op til højre. Og så får vi igen vist, at der står projekter uden mappe, og så ligger alle mine sager der. Og så står der vælg ny mappe, og der står arkiv nedenunder, og så over til højre forneden, der står tilføj mappe. Det jeg har tænkt mig at gøre her, den måde jeg vil sortere det på, det er, at jeg vil gøre det per adresse. Så jeg går ned og siger tilføj mappe, og så kan jeg tage en mappe, der hedder Niels Kjeldsensvej nummer 32. Så siger vi gennem ny mappe. Så kan I se længst nede, der kom mappen, der hedder Niels Kjeldsensvej 32. Og så kan jeg sige, at den der, den skal i en ny mappe. Den, der hedder Niels Kjeldsensvej 32, det skal den der for øvrigt også der. Så siger jeg vælg ny mappe. Og så siger jeg der. Og flyt projekt. Så nu har jeg hernede under, der har jeg to sager. Niels Kjeldsensvej 32. Og jeg kan åbne og lukke dem herover og omdøbe dem og fjerne alt muligt. Jeg går igen op i mine projekter uden mappe. Og så går jeg igen ned og siger tilføj mappe. Og så den her, den kan vi jo så kalde Birk nummer 4. Og gennem ny mappe igen. Så kan jeg gå ned og sige tilføj en ny mappe igen. Den her kalder vi så Niels Kjeldsensvej. Og det er så nummer 30. Og vi har også en, der hedder 34, så den laver vi også lige. Og den sidste, det er så frugthaverne 17. Og gem ny mappe. Sådan. Så kan jeg gå op og markere Birk nummer 4. Sige vælg ny mappe. Og så finde den mappe, der hedder Birk 4 der. Flyt projekt. Jeg kan tage Niels Kjeldsensvej nummer 30. Og igen tager vi den der. Flyt projekt. Så kan jeg se lige, at jeg har misset en. Der er Niels Kjeldsensvej 34. Flyt projekt. Og den skulle også have været i 34'eren. Og så har vi frugthaverne der. Og så havde jeg glemt at lave en map til Helgolandsgade 75. Så det kan jeg også lige gøre. Gem ny mappe. Og vælg den her op i projekter uden navn. Eller uden mappe hedder det. Og Helgolandsgade. Og flyt. Så er alle sager kategoriseret i mapper her. Og det vil sige, hvis jeg nu trykker på Niels Kjeldsensvej 32, jamen så kommer der alle de sager, som har med Niels Kjeldsensvej 32 at gøre. Og ligesådan ved alle de andre tilfælde her. En let enkel overskuelig måde at gøre det på, og jeg kan gå tilbage til mine projekter her. Og så kan man se, at så ligger de alle sammen kategoriseret, så er det nemmere at finde ud af, men hvor er det jeg skal kigge hen
man tager bare adressen, eller hvordan I nu kunne tænke jer at kategorisere det. Det er jo helt op til jer. Men det var det for den her gang. Tak for det, I kiggede med.